holde. Så får lige den der ned her. Ui, den er ned. Klar. Tak. Kan jeg se på en af dem der? Det kan jeg da i hvert fald. Hvorfor står du i kø lige nu? For at få autografer af HK og Gemke. Hvorfor er det fedt? De er jo professionelle, så det er jo meget fedt. Det er nogle spillere, du ser op til, eller hvad? Ja, jeg ser dem i TV'et og sådan noget. Hvorfor er de så gode at kigge på i TV'et? HK han spiller jo faktisk i min klub, så det er meget spændende, synes jeg. At se ligekampe dernede og sådan noget. Jeg har fået autografer af Rasmus Gemke og Hans Kristian Vittinghus. Er du glad for det? Ja, det er jeg. Hvor skal de hænge hen på værelset? Måske skal banke dem op på væggen eller sådan noget.